Kan I se denne frustrerede dreng? Her er et godt eksempel på, at skolereform er en modbydelig ting. Skolereformen har medbragt mange ulemper med sig. Blandt andet med, at vi ikke længere har tid til vores fritidsaktiviteter. Og det kan også medvirke til, at vores fritidsaktiviteter bliver udskudte på grund af skolereformen. Og så kan det fx være sådan omkring klokken 6, og hvis sådan fritidsaktiviteten tager en time eller 2, så kommer du hjem, og så er klokken allerede ved at blive mange, og så har du ikke tid til nogle af de andre produktive ting, du skal i din hverdag, eller lektier fx. Dertil er muligheden for sådan at lave lektier med vores familie ikke længere en mulighed, fordi at der er tvungen lektiecafé her i skolen, og når vi kommer hjem, så som sagt, så har vi ikke så lang tid til at bruge det sammen med vores forældre i stedet. Og dertil er der bare sådan en generel udmattelse og træthed af den her skolereform, fordi vi jo som sagt går i skole til klokken 3 hver dag. Og dertil så kan undervisningen jo stadig godt være bedre, selvom skoletiden kortes ned. Altså det er bare kvaliteten af undervisningen, der tæller, ikke sådan selve hvor lang tid vi går i skole. Alt i alt er skolereform en faktor, der påvirker både os som individer, men derimod også vores omgivelser. Hvis vi fjerner skolereformen, vil vi ikke se sådan her ud, men derimod sådan her.